Mandag morgen. Vejrudsigten siger tørvejr med lidt byer, med lidt opklaring og stigende temperaturer og bedre vejr resten af ugen. Så det er jo blevet ordentligt planlagt. Der er en teltlejr, og det ser ikke for våget ud. Så morgenmadspavillon. Er det frisk herinde? Ja. Var det sovt og koldt i teltet, eller hvad? Var det lun inde i teltet? Ja. Men så frøs det. Det var ikke så godt. Dem, der gerne vil slå langt. Dem, der vil slå langt, der er rugbrød til langt slående. Ja. Ikke? Morgentræningen er i gang. En frivillig. Kan du ikke lige samarithjelmen til samaritten der? Nå, så har vi 24 karat gold-plated pitchforks fra Jysk Emblemfabrik til alle spillere og deltagere og ledere og hele. Tak til vores Poul. Hvad her så? Du ved det ikke? Men jeg hedder ikke Poul. Okay. Er nogen der hedder Poul? Har du set Poul? Jeg så ham faktisk i går. Han var nok lidt på afstand, men jeg synes, det var nede omkring på lidt. Okay. Har I set Poul? Okay. Godt træning for en af grupperne. Hvis der ligger mange uden for hullet hernede. Det var det her ting heroppe. Det der oppe. Ja. Ja. Og hvordan skulle han det? Ja, sådan. Ja. Det er den mine. Så det var tanken. Og du må stadig kun lande 2,5 meter ind. Ja. Nej, det må han ikke. Nu bliver den nødt til at lande længere ind, for ellers skal man til at klemme bolden. Og hvis man står med et sandjern, så skal man sådan regne med her, at der flyver bolden, den skal flyve halvdelen, og så cirka rulle halvdelen. Lige forstyrre dig. Har du set Poul? Poul? Ja. Hvem er det? Poul? Ja. Har du ikke set Poul? Nej, jeg har ikke set Poul. Okay. Er der nogen af jer, der har set Poul? Poul? Ja, Poul. I har heller ikke set Poul? No, we haven't. Okay. Poul. Hej. Hej. Er der nogen af jer, der har set Poul? Jeg skal lige høre, om I har set Poul. Jeg har ikke set Poul. I har heller ikke set Poul? Ja, det er det, jeg heller ikke ved, men... Derfor du spørger, eller hvad? Ja, det var det, hvis I havde set ham, så kunne jeg måske også se ham. Flot tip. Har I set Poul, skal jeg lige høre om? Nej. Der er nogen af jer, der har set Poul. Hvad siger du om ham, Emil laver? Ja, han lavede en meget flot par. En meget flot par. Meget flot par. Hvad vil det sige? Det er et rigtig flot slag og et rigtig godt pot. Og så lige det sidste. Ja, men det er et nydeligt slag, det der. Lidt længere over, ikke? Nej, fint nok. Ja. Har I set Poul? Poul? Ja, han har set Poul. Der har vi Uli. Hej Uli, du går lige på YouTube, er det i orden? Ja. Du har ikke set Poul, vel? Har du set Poul? Er der nogen af jer, der har set Poul?
jer drenge herovre, har I set Poul? Det er banen. Det er også der, vi kan ud og tage lidt billeder. Så han har en eller anden at gå til. Har den sukker? Så få en lille bakgear, ikke også, Drejer? Godt så. Ja, den er sød. Flot. Jeg skal lige høre, har I set Poul? Hvem er Poul? Her ser en skræmt kat. Har du set Poul? Hvor var Cola-automaten. Poul var ikke i cola-automaten? Nej. Jamen ved du hvad de har planlagt? De vil løbe rundt. Løbe? Ja, løbe og så. Så er det sgu fint nok. Så kan de gå foran også i hvert fald. Så kan de få lov til at gå rundt. Loven er klar. Kan du ikke stille lidt? Har du set Poul? Nej. Her bliver så foretaget videooptagning. Samtlige spillere sving. Ja, Peter på Kalø.